en lille FIFA-video, mens vi venter på, at aftenen den bliver ja, klokken 9, hvor vi altid streamer en lille FIFA-video. Og hvad skal vi snakke om en FIFA-video? Ja, men det er godt spørgsmål, bror mand. Altså, vi er i januar i FIFA. Team Fire skulle gerne komme på fredag. Det er selvfølgelig 100.000 points pack opening. Det er selvfølgelig der, hvor vi er. Spørgsmålet er, i aften, hvad gør man der? Jamen, vi bliver nødt til at spille Roblox i aften. Jo, vi har slet ikke klubben, men vi må lave en ny, ikke? Så vi må se på det. Så er spørgsmålet i aften. Der er stadig, lad os lige tælle, ikke? Februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september og så oktober. 9 måneder til, ikke? Lad os bare sige 8 måneder til, min FIFA kommer ud. Det er rimelig lang tid, trods alt. Og det man så gør, ikke, eller det der så sker, det er, at hvis jeg i aften, hvis jeg selv er Carlos, så har vi råd til at lave player picks. Problemet er bare, at jeg skal jo også helst have et hold, der er til at holde ud og spille med. Man skal jo helst have et hold, man ligesom kan støde med. Det vil sige, at jeg gerne vil lave af holdet, nu har vi Carlos her, ikke? Bruno han skal lige ud, ikke? Men altså, man skal også helst have et hold, man går ud og spille med. Problemet med realholdet, det spillede jeg med i starten af FIFA. Det var det team, jeg havde i starten af FIFA. Så det er sådan lidt, skal vi fortsætte med real, skal vi køre real igen? Det er sådan lidt gokkelok, ikke? Om vi skal spille real igen. Men jeg føler ligesom, at alle teamer er kedelige lige nu. Fordi det føles, selvom vi kun er i januar, så føles det som om, at vi allerede er i. Måske... Ja, maj, juni, juli, august. Det føles lige som om vi allerede er der. Og det er fint at begynde at smadre holdet. Altså, det er fint at jeg sætter Carlos og begynder at lave nogle hyggepacks der. Men altså, hvis vi laver player pick i aften, jamen, så er der content i 5 minutter. Ikke? Og så mister vi 800.000 coins på det. Det er lidt tidligt at gøre det. Det er lidt tidligt at begynde at sige, fuck holdet, ikke? Fuck alt. Men altså, vi streamer lige 3 timer tidligere, og det var gigadonet, alt var lækkert. Men vi spillede draft og så videre, og det var bare... Ja, det var røgsygt. Jeg spillede Rivals og draft. Det var mere kedeligt. Det var forfærdeligt kedeligt. Det var det virkelig. Det var virkelig kedeligt. Det må man bare sige. Det var sygt kedeligt, så skal man allerede smadre holdet nu. For at lave noget god content til i aften, eller 5 minutters content, som det er. Det er ikke engang rouletten, der ved, hvor det er mere spændende content. Det er det ikke engang, vel? Det er svært at finde ud af, hvad vi gør i FIFA, fordi at vi fucking hader hjemmeside. Vi vil gerne spille FIFA, det er det eneste spil, som folk gider se mig spille, på hvert fald på YouTube. Nu har jeg været andet chatter på Twitch, for så har vi haft alle de gamle followers, og vi har haft platformer osv. Men vi er jo ikke på Twitch mere, så vi må hellere stoppe med at snakke om det, ikke? Det må hellere stoppe at snakke om. Problemet er, at hvis jeg går over i WoW nu, det ved, så bliver sådan lidt, det bliver lidt kogt at gå i WoW, ikke? Jeg tænker, vi er ligesom nødt til at være i FIFA. Men jeg ved ikke, hvor mange sidder og kører gameplay hver dag i FIFA. Gør de det? For jeg kan huske, da jeg streamede på Twitch, så mange andre danskere, der streamede på Twitch, de streamede sådan 2 timer, eller et eller andet. De streamede 3 timer ad gangen af gameplay, og så var det det. Ikke? Og det er sådan lidt, det er lidt ostet, ikke? Det bliver ligesom ikke til så meget, vel? Problemet bare er, at gameplay over er, altså, det er sygt kedeligt, vel? Ja, det er sygt kedeligt. Det er helt sygt så kedeligt der. Det er bare sådan helt, det er helt godnat, ikke? Jeg skal lave Botox igen. Vi bliver nødt til at spille Botox, jo. Fordi vi har ikke andet at lave, jo. Vel? Fordi lad os sige, at vi ikke spiller Roblox i aften. Hvad skal vi så? Altså bare direkte ind i draft igen. Hvad skal vi kalde den? Nu er det jo Drake FC sidst, så ved jeg ikke, om den kan hedde det. Men ja, selvfølgelig. Skal jeg slette klubben? Nej, det skal jeg jo ikke. Problemet, det eneste gode i at slette klubben, det er, at
Fordi lad os sige, vi tryharder for at prøve at komme op i Division 3 eller andet. Der er ingen spiller med nogen fast hold osv. osv. Prøv at komme op i Division 3. Når som helst, så kan der ske det samme, ligesom skete sidste år, med at der er en 4-6 gutter, der går ind, og så går de bare ind og taber alle kampene. Det kan de bare gøre. De kan bare gå to gutter ind og spille. Hey, hvis de er begge to ind, hey, skal vi gå ind og tabe 50 kampe i træk. Så kan de gå ind og gøre det. Og jeg gider ikke sidde hele tiden og kigge alle. Du ved. Jeg kan ikke bruge tid på, hvad andre de gør. Man skal ikke altid bruge så meget tid på ting, man ikke kan gøre noget ved. Jeg kan jo ikke gøre noget ved, at folk går ind og koger, vel? Det kan jeg jo ikke. Hvis folk gerne begynder at ødelægge det, så går de ind og ødelægger det. Og derfor så, nu rykker vi tilbage ned i Division 10. Ja, men det gør, vi rykker alligevel tilbage ned i Division 10, når som helst, hvis der bare er to inde i klubben, der beslutter sig for. Ja, det skal vi så nu, ikke? Men vi derover på Utholm igen. Der er ikke så meget at sige. Pitch. Og net. Og så man får sådan noget net på. Det er altid lidt kogt. Er det ikke det? Kan vi da godt lige sidde og putte noget net på? Lidt mærkeligt. Det er altid sådan lidt mærkeligt. Ikke? Det er lidt mærkeligt, at man kan det her. Det er lidt smadret. Skal vi køre... gul og sort net. Blåt er da meget lækkert. Default. Sort net, default. Vi tager purple, og det tager det whatever, ikke? Shape. Og er det lort, det der? Er det lort, det lort? Hvad fanden betyder det der meshing? Okay. Ja, det er whatever. Det er whatever, ikke? Jeg skal lige lave nogle trøjer også nu, når vi lige bare sidder og koger, ikke? Ja, skal vi lave stands? Tifo, hold nu op. Lad nu være med det der. Lad nu være med det der, ikke? Bolden. Ja, jeg gider heller ikke til en god bold eller anden. Det er også lidt smadret, er det det? Lad os lige lave nogle trøjer, ikke? Så ja, vi har et problem i FIFA. Vi er sgu lidt væk i kæften, ikke? Vi er sgu lidt kogt, ikke? Lad os lige nogle trøjer her. Secondary, jamen lad os gå tilbage til de sorte og hvide her. Det er da meget hygge-agtigt. Det er sådan Juventus wannabe-agtig typen, ikke? Juventus wannabe, tror jeg, det er da meget lækkert. Vi har haft det før. Ja, lad os lige se her, hvad vi finder på. Nu til at lave nogle andre trøjer, end de der normale trøjer, vi havde før. Det er jo lort, ikke? Lad os lige se, hvad vi finder på her, okay? Jeg ved ikke rigtigt, om vi skal have sorte bukser, eller ej. Jeg er lidt sådan i tvivl om, hvad vi skal have. Det er lidt kogt. Men ja, vi bliver nødt til at holde den i FIFA, så skal vi fortsætte med at spille de der kampe mod nogle chatten osv., ikke? Men ja, det værste i FIFA er desværre gameplayen, ikke? Og det er rigtig ærgerligt, at du ved, jeg kunne godt finde på at lave picks i aften, men igen, altså hvis du laver icon pack og så videre, jamen det er også lige meget, om du laver icon pack, fordi en stream, den stream er kun god, hvis den også er der i morgen, ikke? Altså, hvis der også er lyst, altså det er når du spiller WoW eller FIFA, du spiller, hvis du ikke har lyst til at spille, hvis du ikke har lyst til at spille det i morgen, så er det jo ligegyldigt, hvor god contenten er i dag. Det er jo ligegyldigt, om der er icon pack i dag, hvis man quitter i morgen. Ikke? Det er jo sådan, det er jo. Ikke? Hvis contenten er god i dag, jamen, så skal den jo også være god. Skal den jo også være god i morgen. Ikke? Så skal den også være der i morgen. Ikke? Så skal den stå i morgen, ikke? Ja, det er hårdt tid af FIFA, det må man sige. Og jeg kommer ikke til at spille flere spil på kanalen, jeg kan kun lige spille et spil på kanalen. Fordi ellers er det sådan, at spiller FIFA, så siger går i WoW, så kommer folk og siger, hvorfor er det ikke FIFA? Og så kommer nogen og siger, jamen hvorfor er det ikke WoW? Der ved jeg ikke, det går heller ikke, vel? Lad os lige finde ud af, hvad jeg tror, vi skal have. Vi skal lige... jeg ved ikke rigtig, om jeg er så glad for de hvide bukser, det er. Det er ligesom, den der, vi tager den her. Den der tager vi. Hvad fanden betyder det der tager de jæber, det er jo hvad? Åh, det er jo hvad farve den der har. Det er ligegyldigt. Okay, secondary.
den tager vi den her, tror jeg. Ikke? Rotate, så kan man lige se, at jeg drejer den. Så jeg havde Drax til, ikke? Drax til, og så Chubby på ryggen. Du kan ikke se, hvad jeg ser, men du kan se, at jeg hedder Chubby. Og er den, det er mit favoritnummer. Af en eller anden mærkelig grund, så er det bare lige siden, jeg har været en lille ged. Ikke? Okay, nu har vi taget det første tråd, den blev hvid. Og sort, tror jeg, hvid. Og hvad skal den her være? Altså, er den, spørgsmålet, om den skal være sådan gul eller hvad? Gul. Gul hjernedødning på knæen. Ikke fordi vi er i Brøndby eller et eller andet, men altså... Der er et eller andet med gul, ikke? Der er et eller andet med gul, ikke? Gul og blå, ikke? Altså, der er et eller andet med det. Også selv nu er det ikke fordi vi er i Brøndby på knæen, som jeg siger jo. Der er et eller andet med det, ikke? Et eller andet sådan parma-agtig stilen, ikke? Det er jo ikke, altså det kan godt være sådan lidt, det kan godt være lidt gangsterhygge, hvor jeg lige vil sige. Okay, så skal det ikke være, det andet af andre var sådan nogle andre gedefarver, og sådan halv, det er også lort, ikke? Og så rotater vi lige her, det ser lort ud, der, ikke? Det er også lort. Og så måske sådan ternet der, altså, det ser dårligt ud på ryggen der, prøv at kigge, der rykker sådan helt, det er sådan helt smattet. En helt smattet farve ud af det lort, ikke? Og den her er sådan lidt kogt foran. Den der, det virker så... Den der, det sådan ligner sådan... ligner ikke ligesom en kamerun, tror jeg, eller sådan noget. Sådan lidt... sådan lidt kogt, ikke? Chubby. Okay. Vi skal lige have en eller anden farve, ikke? Hvad finder jeg på? Ja, vi tager de her farver her, og så har vi lavet, nogle trøjer, så vi klarer... til at støde i aften, ikke? Men jeg vil ikke spille for meget protor, fordi så bliver det dårligt humør. Folk opfører sig også dårligt. Vi så i går, hvordan opførelsen var i går. Hvis vi så opførelsen, hvordan den var. Det var ikke verdens bedste, hvad var den ikke? Jeg kan ikke rigtig beslutte mig, Beppe. Men nu går vi op og tager et andet, ikke? Vi kører Brøndby-stilen her. Jeg er jo stor Brøndby-fan, jo. Okay, det må ikke være stribe. Der må ikke være stribet, hvad? For der var den anden var stribet, så det kan ikke være sådan noget dobbelt stribet. Det kan det faktisk godt. Nu tager vi bare noget, nu ligger det, ikke? Det kan ikke være sådan... Det er for krok, det er virkelig lort. Hvad med den der stribe nedover der? Det er lige en lort, okay. Så tager vi en af dem her længere ned. Der var en af dem, der var gode. Vi skal lige se forfra. Der var en af dem, der var... Var det ikke en, der var okay dernede? Det virker som om, at... Har et ukrainsk hold eller sådan noget. Det virker lidt kogt. Det virker sådan en... Vi tager den her terne mis, ikke? Vi tager den her terne, og så tager vi helt smattet på ryggen der. En smattig mis. Okay, det lød dumt, ikke? Ja, vi er der. Og fint. Vi tager den der. Det ligner fucking lort, men ved du hvad? Hvem giver en fuck, ikke? Name and number. Og ja, name and number, faktisk, det... Ja, det er fint, at det er sort, ikke? Det er fint, det er meget lækkert, ikke? Okay. Og så, og hvad farve den her har? Det er ligegyldigt. Sådan her ser trøjen ud. Bop, den her, og den der, den der, og den der, den der, ikke? Sort og hvid, bop, og så den der. Sådan ser det ud. Hvad vil du gøre ved det, Beppe, ikke? Og, okay, så er der sådan en nøgle i, det er lort jo. Og ja, vi tager, det ligner lidt en webs-agtig type, fordi det er en gedehams, forstår du, hvad jeg mener? Altså, gedehams, altså, gedehams, altså, drakke, altså, ged, altså, Altså gedehams, altså hams. Okay, sådan her ser det ud, ikke? Sådan her ser det ud, baby. Nu har vi fået nogle nye trøjer, ikke? Vi har de her to her. Bup, home og away. Bup. Sådan ser det ud, baby. Så kan vi lige skiftes til at connecte lidt med den. Og det vi så gør nu, det er, altså nu viser lige, hvordan man joiner klubben igen. Og vi åbner ikke klubben, fordi der er nogen, vi ikke skal have med. Der er nogen, der sviner for meget, og den er ikke, det er ikke så godt. Og derfor tager vi lige Club Settings. Og hvis man gerne vil være med, ikke, så skal man altså helt ind i videoen her for at se den lange video. Jo. Hvis man gerne vil være med til ProClub, så skal man bare søge på enten Drag FC eller det der Aberration der. Så skal man bare søge på det. Ged. Og så skal man bare join. Så det er bare med at søge på en af de to der. Og så sætter vi sådan transfer request. Accepting transfer request. Public Cup. Nej. Ikke public, fordi så går det galt, så er der meget for mange, der joiner, ikke? Så jeg accepterer lige gederne, ikke? Så ja.
gerne join klubben, så søg på Drage FC eller på det andet ged. Så joiner klubben, og så fortsætter vi med proklops i aften. Vi bliver nødt til med proklops, fordi ellers er det ind og jeg vil sige sumpe i, i hvad hedder det, i draft arrival og så videre. Ikke? Og vi skal finde en måde at holde ud på. Det er fint nok, hvis der er 2 måneder til FIFA kommer ud, og vi spiller noget andet på streamen. Eller 3 måneder til det kommer ud, du ved ikke, okay, ja, ja, vi ses, når en ny FIFA kommer. Det er jo fint nok, ikke? Men jeg vil gerne holde det i det samme spil. Ikke? Så det er også derfor, at jeg siger jo min mening om, at FIFA det er lort. Altså. Det siger jeg jo, og som jeg sagde i videoen i går, jeg har lyst til at create FIFA. Jeg har lyst til at køre FIFA. Hvis jeg spiller FIFA, så kommer vi ikke, altså så streamer vi ikke rigtigt. Og man skal ligesom fucking mærke, man er der. Ellers så sidder jeg bare og laver nogle YouTube-videoer og så videre. Og det er fint at lave YouTube-videoer, hvis man streamer. Men det bliver lidt nederen. Kun at lave videoer på YouTube. Jeg synes ikke rigtigt, man... Du connecter ikke rigtigt. Du støder ikke rigtigt med chatten. Hvad så, man er jo en fucking ost. Ja, ja. Prøv at se, at der er ikke en pakke i aften. Jeg er ikke lønne den katte. Det er ikke sort, at Carlos han scorer. Ikke? Altså, man skal ligesom fucking være der, der var. Ikke? Derfor streamer vi. Join klubben igen. Så kører vi par 3. Bootlop, jeg tror, det er den tredje proklop på, på en uge. Men det er jo drakker jo. Det er jo... Ikke sådan er det jo. Mit humør, det går sådan her hver dag. Ikke? Og så det i går. Fuck, det gik sådan i går. Ikke? Vågner vi op i dag. Hey, så er vi tilbage. John Klubben, søg på Drakke FC, eller det der abbreviation, GED. Og så John, ikke? Godt, ses i aften klokken 21.00, cirka, måske 10 minutter over 9, alt efter, hvornår det passer. Men senest 20 minutter over 9, så er vi der, og så kører vi de 2 timers pro-clubs med ultimate hygge bagefter, og så ser vi frem til på fredag, hvor at kommer team ofte lækkerhed. Ikke? Og vi prøver lige at lade være med at lave det der player pick. Prøver lige at være med at sælge Carlos, ikke? Fordi at vi skal jo også gerne have lidt progress med holdet. Ikke? Vi skal jo gerne have lidt progress med holdet. Det er det der, vi lader smadre holdet i januar. Det er det der, vi lader. Se til aften kl. 21.00. Join pro-klubben, hvis du er klar til at støde i kæften. Hey. Mormor, hun er fucking lækker. Ikke?